Denne her del af hjernen, som er den, der tager sig af de avancerede følelser og samspil, den er mindre øh, aktiv, og så er man til gengæld meget analytisk til stede. Så man kan ikke så meget fornemme, hvordan andre har det, men man kan prøve at regne det ud. Almindelige mennesker bruger begge radarsystemer til at orientere sig i verden. Vi kan mærke, hvad er stemningen her? Hvad er godt at gøre? Ups, det skulle jeg vist ikke lige have sagt. Og så kan jeg mærke, hvordan jeg redder den igen osv. Det kan man ikke, når man har autisme, så man nødt til at regne den ud. Og derfor er man på vanvittig overarbejde hver dag, fordi den her skal både klare alt det der med, ups, fik jeg nu sagt det rigtigt, fordi jeg sagde, det lidt forkert, og man skal også lige holde styr på sine tyske verber. De her børn oplever, at det tager år at blive forstået. Så derfor, der ved de, at jamen, hvis de er heldige, så har de en til to omsorgsgivere, og det er typisk, at det er jo mor, hvor de ved, at den her person, det er den, der altid passer på mig, der altid kæmper kampene for mig, der prøver at tolke, der prøver at beskytte mig, hvis det hele bliver ubærligt. Så når vi netop kan beskrive, jamen er der separationsangst? Oh, jo, men det er jo ikke fordi, der er noget som helst underligt ved Altså, at mor har, har lavet underlige ting, eller har svært ved at slippe sit barn. Mor gør lige præcis det, hun skal i den her situation, nemlig passer på ham. Og den eneste grund til, at han har svært ved at slippe mor, det er, fordi han ved, og hvis vi kigger på sagen, af lang og bitter erfaring, at det er svært at finde ret mange andre, der kan forstå ham og passe på ham.